Vi er i dag taget ud i landet for at møde en vaskeægte robot. Vi er nemlig havnet hos Victors far, Søren Julegaard, som har nemlig anskaffet sig sådan en iRobot. Og Mikkel, hvad er det så, den kan? Den her iRobot Roomba, den kan rense dit hjem. Den støvsugerrobot. Den kan rense dit hjem helt selv, uden at skulle have nogen form for hjælp. Herforan sidder der en infrarød afstandssensor, som kan opfange en væg, for eksempel hvis den kommer for tæt på væggen, så sænker den farten, støder den ind lige så blidt, og kører rundt igen via dens tryksensor. Nedenunder sidder der en afstandssensor. Hvis den kører ud over en meget stejl ting, eller en trappe eller noget, så vender den om, kører igen, og vender den om, indtil den er væk fra den ting. Herinde i robotten sidder der en lyssensor, som kan opfange snavs og andre ting, så den lige kører over tingen en ekstra gang, for at være helt sikker på, at den er blevet renset. Og så lad os lige se den i funktion. Der findes også en sådan enhed til robotten, som fortæller, at herinde skal du ikke køre, eller her skal du vente med at køre, for du tager det andet. Så hvis du sætter den her, så sætter den sådan en virtuel væg, som fortæller den, at her der kører den, skal den ikke køre videre, eller her skal den vente med at tage det her rum først, eller det lille område, før den tager det næste område. Og som I kan se, så stopper den, når den møder vores lille ven her. Vi har en udlæring herovre, som også fortæller, at vi skal køre videre. Så vi har simpelthen afgrænset det område, vi skal køre fra, og så til den her lille kvadrat ting her. Vise den trappefunktion, jeg snakkede om før. iRobot Roomba har forskellige funktioner. Den har spot-funktionen, der kan bruges til at rense et lille bestemt område, hvor der skulle være meget snavs. Vi er ude at besøge en af iRobottens heldige ejere, Karin Denker. Må jeg spørge dig, hvad synes du generelt om robotten? Jamen jeg synes, altså for det første, så synes jeg, at den er sjov. For det er jo sjovt at se på, når den kører rundt. Når man så har vendt sig til det, så er hele ideen i det er jo, at man bliver fri for at støvsuge de der store, kedelige arealer. Hvor det bare er det samme og det samme, og man behøver ikke tænke for at støvsuge det. Der kan man lige så godt sætte sådan en robot til at støvsuge det. Har du så også haft nogen sådan skidte ting at sige om? Er der et eller andet, som irriterer, at den ikke kan? Det er lidt irriterende, at den ikke kan støvsuge fodlisterne også, for eksempel. Ja, okay. Altså sådan nogle ting, men det kan den selvfølgelig ikke. Og så har den også nogle fordele. Den kan køre ind under, altså hvor det er meget lavt. For eksempel ind under en seng, som er lav. Ja, hvor du normalt ikke ville kunne støvsuge selv, hvor du i hvert fald ville skulle ligge ned og gøre det, ja, ikke? lige præcis. Og det er lidt smart. Og sofaer også. Ja, lave sofaer, altså lave møbler i det hele taget. Ja. Der er den fin. Og så har den også en svaghed. Nogle tæpper, sådan med tråde på, der kan den altså godt sætte sig fast. Ja, vi ved, I har en tæppe derom, så det ikke så godt kan lide. Har der... Ja.
Altså de der travler har den kørt fast i én gang. Okay. Har der ellers været andre problemer med iRoboten? Ja, man skal også sørge for at fjerne ledninger fra gulvet. Altså hvis der ligger sådan mange løse ledninger, det er den heller ikke god til. Det filtrerer den ind. Ja, så kører den fast. Ja, okay, fint nok. Og så er man selvfølgelig stadigvæk desværre nødt til at tømme den. Ja. Og det kan man jo godt have undværet, ikke? Men det kan den jo ikke klare sig i. Nej, men vi ved jo, at den ikke behøver poser, så det var meget nemt bare lige at tage den ud, og så bare ned i skraldespanden, og så kan den køre igen jo. Ja, og nu er der det gode, at det er jo en fælles støvsuger, som vi har givet hinanden i julegave. Og vi synes faktisk, den er sådan cirka lige sjov, så det går fint det der med at få den tømt også. Det var godt. Vi siger mange tak til Karin Denker, for at du ville være med i dag. Velkommen.